Okay, nu skal jeg så ringe til en eller anden, der hedder Thomas. Han er fra Åben Rå, mand. Og så skal jeg sige, at han ikke skal snakke med en, der hedder Bettina, som han går i klasse med. Kæft, det er svært at læse, mand. Lorteskrift. Okay, here we go, man. Come on, man. Er det Thomas? Er det Thomas? Thomas? Ja, kan du snakke højere? Hvad? Kan du snakke højere? Ja, hvad er der? Godt, nu lytter du efter mig, okay? Hvorfor det? Godt, og du lægger ikke på, ellers kommer jeg kraft dig og smadre dig. Hallo? Lyt godt efter, okay? Er du der? Ja. Godt. Du ved hende pigen, Bettina. Du snakker meget for meget med hende, og det kan jeg ikke lide, fordi jeg har gang i hende. Nej, men jeg gør ikke noget. Hvad? Jeg gør ikke noget med hende. Du gør ikke noget med hende? Nej. Godt. Og du har kigget forkert på hende? Ja. Ja, du har. Godt, du indrømmer det. God dreng, mand. Jeg er en fucking perker med jer. Okay? Ja. Hvis du fucker med mig, din bums, mand, så kommer jeg og boller dig i røven. Nej, men det gør jeg ikke. Godt. Og du ringer til hende og siger undskyld, og så siger du, jeg skulle hilse fra Ali og sige, han elsker dig. Hvad? Du ringer til Bettina nu. Hvis du ikke gør det, så kommer jeg kraft dig med 4 biler og alubat. Hvad skal jeg sige til hende? Du ringer til Bettina. Ja, og hvad skal jeg så sige? Ja, du siger hej. Jeg skulle sige fra Ali, han elsker dig, og jeg fucker ikke med Ali. Jeg vil bare sige, hej Bettina. Ja, hej Bettina. Jeg fucker ikke med Ali. Ali elsker dig. Jeg ringer til Bettina og siger, at Ali elsker dig. Ja, og jeg fucker ikke med dig. Hvad mener du med det? Ja, din bums, du skal ikke spille dum. Jeg kommer kraft dig med at bolle dig, mand. Okay, jeg siger. Hvad det hedder? Nej, jeg kan fandme ikke. Okay, prøv at sige, hvad var det, du siger? Spiller du dum? Nej, jeg kan ikke huske det. Er du døv? Nej, Bettina. Dansker så, mand. Lyt her godt efter. Ja. Du ringer, du siger hej Bettina. Ja. Jeg skulle sige fra Ali, han elsker dig. Og jeg fucker ikke med Ali, siger du så. Okay. Godt, du ringer nu. Ja. Jeg ringer til dig i 5 minutter, så snakker vi. Okay. Hej hej. Hej. LOL. Det er Bettina part 2. Det er Bettina part 2. Okay, nu skal jeg lige ringe ham der i bilen og spørge om hvad han har sagt til hende. Ja. Ja, hallo. Ja, hvad? Ja, har du snakket med Bettina? Ja. Hvad sagde hun? Hun sagde bare okay. Hvorfor lyver du? Det passer. Jeg har lige snakket med Bettina, hun siger, du har ikke ringet til hende. Jeg sidder ved siden af Bettina nu. Nej, jeg har ringet til hende, det passer. Hvorfor lyver du? Hvad? Du har ikke ringet til hende. Bettina er lige på vise hjemme med mig. Jeg har ringet til hende. Du har fandme ikke ringet til hende, mand. Jeg har ringet til Bettina, det vil jeg godt ved med. Det har du fandme ikke. Du skal ringe til hende igen, eller hvad? Nej. Ved du hvad? Du har fucket med mig. Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Jeg sagde til dig, jeg er en perker med ære. Du skal ikke bold med mig. Det har jeg ikke. Jeg har ringet til Bettina. Jeg sværger på min fars kebab, du har bold med mig. Hvorfor gør du sådan? Jeg har ringet til hende, det vil jeg godt ved med. Så bare, det har jeg. Sværger du på min fars pizzeria, du ikke har fucked med mig? Hvad? Hvad? Nej, det har jeg ikke. Jeg har... Hallo? Sværger du på min fars kebab, du ikke har fucked med mig? Ja. Du lyver ikke. Nej, jeg har... Du snakker sandt. Ja, jeg gør. Godt. Er du i chok nu? Er du bange? Nej. Er du sikker, mand? Ja. Dansker så. Ved du hvad jeg gør om 5 år? Jeg smider alle danskere ud af landet. Okay. Fint, hva? Hallo, nu er du der her, okay? Hvad? Godt, hør efter, okay? Hej. Thomas?
Det er en telefonjoke, det der. Hvem er det? Thomas, har du en ven, der hedder... Spiller du Counter-Strike? Ja. Har du en ven, der kalder sig for Sakis? Ja. Det er ham, der har givet mig dit nummer. Hvad? Du må gerne nakke ham. Og ved du hvad, du skal drille ham med? Han er vild med en eller anden kineserpige. Ja, det ved jeg godt. Og jeg prøvede at tage pis med ham, men det kunne jeg ikke rigtigt. Så, men altså, det her, det kommer ud på nettet om lidt, så du må lige hilse på folk. Jamen, farvel du. Hej hej. Lol. Okay, ham der blev lidt smule bange. Vær en Ronny, mand. Nej, jeg er ikke bange.